er der gang i? Hvad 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 så? Hvad så, honey? Hvad så? Din lille... Nej, okay, det er for sjov. Nej, undskyld, mand. Hvad er der gang i her? Hvad er der gang i? Hvad? Jeg kan sagtens se, at du er lidt nede. Det kan man sagtens se. Ja, det kan medføre depressioner hos mænd i overgangsalderen. Ja. Så det er helt fint. Ja. Hvad er du gang i? Ser du, jeg har nemlig tænkt mig at bygge intet mindre end et kæmpe stort Eiffeltårn af berlinere, så du altså kan kigge på lækre kælling, som ligger typisk og soler sig med store beskidte matter. Store kager, de ligger og smører sig ind i blodet, fløteskum, og jeg vil kraftigt sart mega. Hvad har du gang i? Hvad har du gang i? Det eneste, jeg har prøvet indtil videre, det er at hænge mig selv. Det virker ikke, fordi jeg er blevet så fed. Trak loftet trak jeg ned dengang og prøvede at hænge mig selv. Jeg finder mig, jeg kraftedeme ikke mange sursil, hvad jeg er, ikke? Hvordan går det med dig? Hvad er der gang i? Hvad er det der? Hvad? Hey, vil du høre en sjov vittighed? Krydse fingre. Okay. Hvad, vil du høre en vittighed? Prøv her. Det er jo en cirkusprinsesse. Så styrte hun ned og knuste ryggen. Hold kæft, mand. Så hvad siger du til, at vi ligesom prøver at finde et navn, der giver dig et ekstra boost? Altså for eksempel Julius, Jule Claus, ja. Sankt Andreas alias Coca-Cola Swinking Christmas Man. Jeg ved det ikke. Nu brainer vi bare, ikke? Hvad har du gang i? Hvad har jeg gang i? Hvad fanden har jeg gang i? Hvad fanden har jeg gang i? Hvad fanden har jeg gang i?